Velkommen til Birk & Valgrens investeringskursus. I det her online-kursus, der vil vi fortælle dig, hvad vi selv har gjort for at blive økonomisk uafhængige. Vi vil fortælle dig, hvad lev og tænk enkelt-filosofien går ud på, altså hvordan man prøver at leve et så enkelt liv som muligt, og så give den fuld gas på investeringerne. Vi vil også komme helt konkret ind, hvordan køber du en aktie, hvordan gør du, hvordan opretter du et depot. Kasper, min partner, han sidder og viser og guider dig igennem det hele. Hvordan laver du en månedsopsparing, hvordan laver du en aktiesparekonto, hvordan køber du en almindelig aktie, hvordan køber du en indeksfond osv. Du får simpelthen hele pakken inde i kurset. Vi kommer også igennem forskellige analysemetoder. Hvordan finder du ud af hoved og hale, både i bæredygtige, men også i almindelige aktier? Hvorfor skal du investere, i stedet for bare at spare op? Men der, hvor vi også arbejder rigtigt, hvor det måske også adskiller sig fra andre investeringskurser, det er, at vi også arbejder med mindsetet. Hvad skal der egentlig til, for at du kan blive mere rig og fri i livet? Hvordan kan du fortsætte din rejse med at skaffe flere og flere penge, så du kan opnå frihed i livet? Og hvad er det egentlig for en frihed, du gerne vil opnå? Og hvorfor har vi det med, kan man så sige, til et investeringskursus? Jamen det er fordi, at vi har oplevet, at de kunder, vi har, når det er, at de ved, hvad de vil i livet, så er det meget, meget lettere og enkelt at skaffe alle pengene til det. Så til sidst har vi også et modul omkring skat, hvordan at du helt enkelt, fordi vi ved, at du vil komme til at tjene penge på dine aktier, og hvordan skal du så klare det med skatten. Men vi har simpelthen prøvet på det her online-kursus i 10 moduler at lave den her fuldstændige pakke til alt, du skal vide for at klare dig allerbedst og mest sikkert på aktiemarkedet, men også hvordan du får flere penge, som du kan investere og du kan udveksle til frihed.